Jack. Velkommen her i dag, og i dag der er vi så klar med tyggegummispisning sammen med, og hvor den ene skal æde 8, og den ene skal æde 9. Det bliver meget spændende. Boblekus, ja. Og 3, 2, 1, begynd! For fanden da! Det står da godt ud her. Det gør da bare om at få dem alle sammen i munden. Philip kan ikke åbne tyggegummi. Victor fører. Victor han har fået 9, fordi han er professionel tyggegummiæder. Simpelthen. Jeg kom for en ny, det her. Må man godt tykke papir i munden? Ja. Hvad? Ja. Nej. Og nu kan vi så mærke, at det sådan begynder at regne her faktisk også. Så der bliver noget virkelig lort her. Vi fortsætter. Der er fandme ikke noget værd, der skal afbryde os. Victor han sidder med stille med en tyggegummipakke der, synes vi. Nu må du tilbage, Victor. 3. Og Philip han er 5. Woo! Hey! Hey! Og så går vi i ring. Hey, så tager vi højre arm frem, så tager vi højre arm tilbage, så tager vi venstre arm frem, og så ryster vi den lidt, og så gør vi boogie, og så drejer vi omkring, og så går vi i ring. Hey, op! Jack! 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 Vi kan vinde her med tyggegummiædningskonkurrencen, hvor Philip han stadigvæk mangler 2. Godt så godt. Og faktisk så hvis nu havde været helt lige, så manglede Philip 3, fordi at Victor han havde en mere end Philip, men tillykke til Victor. Jack, det er bare en. Jack.